Mit navn det er Peter E. Nielsen, og jeg stiller op for Socialdemokratiet her til byrådsvalget her den 16. november 2021. I den forbindelse så er det vigtigt at pointere, at man skal stemme personligt, for det er ene og alene de personlige stemmer, der afgør, om man kommer ind i byrådet. Hvis man går tilbage, der var jo, kan man sige, massakren rundt omkring i Frederikshavn Kommune, hvor man nedlagde nogle skoler og sammenlagde noget andet. Der lavede vi en kæmpe indsats. Vi samlede simpelthen 600 til et borgermøde. Og jeg tror nok, at de politikere, der kom til byen og troede, at de kunne beskære Aalbæk Skole, de blev blæst ud af Aalbæk Idrætscenters hal. Det kom vist bag på, men det var så bred opbakning. Så det gjorde jo, at vi fik lov at beholde til og med 9. klasse i Aalbæk. Det er vigtigt, at man stemmer personligt og gerne på mig, Peter E. Nielsen, medlem af Socialdemokratiet.